Som man kunne se på videoen fra sidste uge, så havde jeg rigtig ondt i mit ene knæ. Det fortsætter desværre. Jeg har talt med min læge, og det viser sig, at jeg har et springerknæ. Det er et overbelastet knæ, så det er jo selvfølgelig ikke så godt. Det er en kombination af min stædighed og en super træner, som jo selvfølgelig presser mig. Og jeg nok ikke har sagt fra, når det har gjort ondt. Så det er selvfølgelig rigtig, rigtig ærgerligt. Jeg var egentlig optimistisk nok, selvom det gjorde ondt i sidste uge, fordi Charlotte, min træner, hun sagde, at vi finder bare nogle nye øvelser, det skal du ikke lade dig gå på af. Men det er ligesom om, at der bliver tyndet ud i øvelser nu, fordi jeg kan ikke lave dødløft, jeg kan ikke lave squat, jeg kan ikke lave hip thrusters, og der er mange andre ting, som jeg ikke kan lave lige pludselig. Og jeg kan heller ikke løbe en tur, så min cardio den ryger også lidt. Og så tænker jeg på, hvad bliver min Coopers test, når vi er færdige med det her forløb her. Så det er rigtig irriterende, at det ikke bare kører derudad. Men så må man jo sætte ind de andre steder, hvor man stadigvæk kan, altså på kosten, og så trods alt lave de øvelser, som vi så kan lave, ikke? Selvom det selvfølgelig er møghamrende irriterende, og det er ikke sikkert, at jeg når nogle. Altså, jeg havde jo flere mål i det her forløb her, så det er ikke sikkert, at jeg når dem alle sammen. Men sådan er det nu engang, når man bliver skadet. Det er fredag. Det er en dum uge, fordi der er rigtig mange øvelser, jeg ikke må lave på grund af det dumme knæ. Men der er også mange øvelser, man skal jo være positiv, som man stadigvæk gerne må lave. Vi er hele familien på tur. Vi er taget en tur til Aalborg for at besøge familien. Så svigermor passer, mens at mig og kæresten er nede og træner. Han kører bare med på mit program i dag, så det er faktisk ret hyggeligt at træne i dag, selvom der er mange ting, man ikke må. Så vi er i Fitness.dk i Aalborg. Det er faktisk meget hyggeligt også at komme lidt ud og se de andre selv.